Her har vi en forsøgsopstilling, og den vil vi bruge til at undersøge, hvordan forskellige faktorer i forhold til tryk påvirker hinanden. Jeg starter med at pumpe en mængde gas ind i kammeret, og det vil så give et pågældende tryk. Det jeg så starter med at gøre, det er, at jeg holder volumen konstant, og så opvarmer jeg beholderen for at se, hvordan det påvirker trykket. Jeg opvarmer beholderen, fremgår af termometeret, at temperaturen stiger, og jeg kan se på trykkermåleren, at trykket derved også stiger. Og det kan måske forklares ved den her øgede bevægelsesenergi, der kommer ind i partiklerne, som derfor får trykket til at stige. Og det kan også forklares med idealgasligning, hvor vi kan se, at T bliver større op i tælleren, og det vil gøre det samlede tryk større. Dernæst vil jeg holde temperaturen konstant, og så vil jeg gøre rumfanget mindre for at se, hvordan det påvirker trykket. Det kan jeg også gøre. Og her kan vi igen se, at trykket vil stige. Og det gør det, fordi at der nu er flere partikler på et mindre rum. Og det vil sige, altså en større partikelmængde, der danner et større tryk på et mindre område. Og det kan også forklares ved idealgasligning, hvor vi kan se, at volumen, når den bliver mindre nede i nævneren, så vil det samlede tryk også blive større. Nu skal jeg så holde trykket konstant og prøve at se, hvad der sker, når jeg gør temperaturen mindre, hvad der så sker med rumfanget. Nu nedkøler jeg den, og det fremgår der, at rumfanget så vil blive mindre. Og det kan vi også forklare ved hjælp af idealgasligningen, hvor vi bare har isoleret rumfanget i stedet for. For hvis vi gør T mindre, så vil det samlede rumfang blive mindre, når de andre faktorer holdes konstante. Afsluttende vil vi undersøge, hvad der sker, når vi pumper flere partikler ind i beholderen, når vi holder rumfanget konstant. Det jeg gør, det er at holde rumfanget konstant, og så pumper jeg flere partikler ind i beholderen. Og det, der vi kan se, der sker med trykket, det er, at det stiger, fordi vi har flere partikler inde på det her lille område, der får trykket til at stige. Og det kan også forklares ved hjælp af idealgasligningen, hvor vi kan se, at når stofmængden bliver større, og vi tæller den, så vil det samlede tryk også blive større. Vi kan altså sige, at når stofmængden stiger, og når temperaturen stiger, og når rumfanget bliver mindre, det vil alt sammen gøre, at trykket stiger, og rumfanget vil blive mindre, når temperaturen falder.